God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Mit navn det er Christian Hansen. I dag er vi nået til episode 10 i vores sæson 2. Vi er Powhatan på det nordamerikanske kontinent, og vi skal gøre hvad vi kan for at være så stærke som muligt, når vi på et eller andet tidspunkt møder portugiserne og spanierne. Og vi har en eller anden idé om, at vi skal herned på et eller andet tidspunkt, så derfor er vi ved at spare en masse administrative point op, så vi kan gå op i administrativ teknologi. Men i dag, der er vi, vores første mål, det er faktisk at komme ud og slås med, hvad hedder de, ukeserne her. Vi skal bare lige have den rigtige leader, det rigtige sted. Og prins et eller andet her. Jeg tror faktisk vi skal have Tomo et eller andet her over til Massachusetts og stå i stedet for, så han kan bakke op. Så hvor mange kan stå i Panakuk. Du kan bare, han kan egentlig bare stille sig op i Panakuk. Der er ikke nogen grund til, fordi jeg gætter på, at deres her står et eller andet sted herinde. Så har vi 10.000 mand, stående her i Allegheny. Jeg ved ikke, hvordan det skal udtales det her. Den der provins. Og fordi Cherokee og Cheyenne er i alliance med Irokeserne. Vi kommer nok til at tage et stability hit. Stability cost minus 20%. Kunne jeg skulle have taget den for 100 år siden. Når vi booster lige om lidt, så kommer det så til at koste os 150, for vi skal op på 0. Jeg nægter at rende rundt med minus stabilitet, men ja, alt det kommer. Nu skal vi først og lige have vores herovre. Og hæng på, jeg har lige... hæng på, jeg kommer tilbage lige om et øjeblik. Ja, så er jeg tilbage. Det var lige en telefon, der lige larmede lidt der. Godt, så nåede vi hertil. Og vi skal ind og kigge på og lave declare mod dem. Potawatomi er vel egentlig glad nok for mig, som alting er. Ja. Så vi skal ind og declare på dem her. Og det jeg tænker, nu snakker jeg om Casus Belli sidste gang. Og det der humiliate, som jeg snakker om, det er jo så en, hvis man er en det var jeg have været at læse op på, hvis man er en provins, så kan man have humiliate Casus Belli mod en anden provins, eller et andet land, som kun har en provins. Så det er jo slet ikke interessant for os. Til gengæld, så har jeg faktisk lige, mens jeg sad og var på telefonen, havde jeg egentlig lidt tænkt, fordi det jeg egentlig kunne gøre, det var at jeg kunne revoke den her. Jeg er ret sikker på, nej, de embargoer mig ikke mere. Nå, hvis de embargoede mig, så ville jeg jo få en trading. Hvad så med Cherokee? Nej, de bliver bare embargoet af mig. Cheyenne? Og nu er jeg ude og... Nå, vi må tage stability hittet. Call willing allies. Ja, lad os da bare. Lad os bare få så mange med som muligt her. Eller hvad? Jo, ja. Chickasaw. Hvem er der gerne vil være med? Chickasaw vil gerne være med, de er her. Det er fint, hvis de kan være ind og gøre noget mod Cherokee også. Det er fint. Det her op, der er interessant. Cherokee er ikke så... Jo! Nej, vi siger nej. Vi siger nej, fordi... ja, vi siger nej. Vi satser på, at Creek og Potawatomi, de kan tage sig af Cherokee og eventuelt Cheyenne, hvis de også vil blande sig. Og at jeg tager mig af Irokeserne. Det er planen. Og hvad har vi af Plains, Forest, Woods? Ja, og det er vinter, hvilket jo er rigtig fint. Nå, vi tager det her stability hit. Declare. Og jeg ved godt, at jeg mister stabilitet. Det er jo forfærdeligt. Sådan der. Vi kan tage lidt ekstra. Jeg ved godt, jeg har brugt en masse administrativ power der. Men sådan er det nogle gange. 225, det er meget. Ja, i forhold til min egen gameplan, så ved jeg godt, det var tosset. Men sådan er det. Lad os vade ind. Og jeg ved godt, jeg kun har en anden ting, jeg ved godt, jeg kun har 2 kolonister til at køre.
koster kassen at have så mange mercenaries, som jeg har lige nu. Kunne jeg bruge... Ja. Bruge lidt point der. Vi kunne også lige se, om vi ikke kunne få en, der var bedre. Army Tradition her. Han var ikke bedre. Og han var bedre. Right? Det vil jeg da påstå. Og så bruge de ekstra penge på at have en... Nu har vi fået det her. At gå op i military technology lige nu, det handler egentlig udelukkende om de krige, vi har lige nu. Igen, kvæg det der med, at når vi reformer, så kommer vi op. Altså, så går vi op i teknologi automatisk. Vi skal ind og lede efter ham, vores... den her, som vi ved, de har. Og vi skal ind og... Jamen, lad os da bare overtage Mahihan her. Seize Colony. Det behøver vi selvfølgelig ikke at gøre nu. Hvis jeg går i så springer 1. februar. Det er der før mig. Jeg skal komme herned og prøve at... Konoy. Den 23. Den 13. vi er den 12. De er færdige. Vi har nogle mercenaries her. Og det er dem. Det er rent faktisk dem, jeg gerne vil have går ind, hvis det er okay. Til på Kumchuk. Få lidt så nu går jeg og kigger på hver min herre, og så siger jeg, hvad kan I attach jer til dem? Går op og kigger herop, og så siger jeg, nej, lad være med at attach til den, og select army. Og den her vil jeg også gerne have, lad være med at attach jer til, så kan det være, I selv finder på noget at lave. It's an offer, we can refuse. Spire fence. Hvad har jeg brug for at spire fence her? Det virker dumt. Creek. Cree? Så Cree er også med, og Pawnee. Okay. Pawnee, der render rundt herovre et eller andet sted. Spændende, det er fordi Cheyenne er kommet med ind i den. Nej, fordi Cherokee er med. En coalition against. Okay, hvem er med i den coalition mod mig? Det vil jeg godt lige vide. Der må der åbenbart være et eller andet. Men der er kun Cherokee. Hvordan er Cree og Pawnee kommet med i det her? Ingen ved det. Ingen ved det. Skøn jeg ind, ikke? Sådan der, og så siger vi Detach Siege. Og så må vi lige se. Han kommer ind den 14. 12. 13. I venter lige et øjeblik. Han kommer stadig den 14. Sådan der. Den 14. Han kommer den 15.
Hov, nej, for søren, han er jo det er jo slet ikke neighboring province. Damn. Nå. Glem det. Vi har 16. 16 mod 16 her. Lad os prøve at se. Jeg har lidt minus her på nogle fronter. Jeg har en større her. Toatomi. Pornia hernede. De er ikke tilfredse. De går hver deres vej. Det er sådan set fint nok. Så skal jeg kigge på det her. Så select army og attach mercs. Hvor har mercsene henne? De har vi her 4.000. Det var ikke meget. Lad os bare gå ind og se her. Så ser vi split. Og så ser vi 13.000. I går mod Kayunga, og I andre I går mod Onega og Neda. Så håber vi lidt at kunne fjerne herren fuldstændig. Kom nu! Jeg tror det. Jeg troede jeg gjorde det. Hernede. Farvel. Skal vi se her. Herover har vi... Jeg skal igen sige detached mercs. Dem som ikke har mercs, de må gå herned. Der er ikke nogen mercs her, vel? Vi har mercs her. 7.000 og noget. Vi har også mercs heroppe. Godt. Jeg er ikke interesseret i at rende rundt med mercs. Vi skal lige gøre noget her. Fordi ham der er jeg faktisk ret interesseret i at have. Flot. Ham er jeg ret interesseret i at have gående i. Lad os se heroppe. 2.000. Vi går videre her. Select army. Der er 3.000, der går videre til Mohawk. Så bliver det vores rigtige her. Jeg skal sige vores her, som kræver manpower. Der kommer ud i Sosquania. Tænker jeg. Jeg kunne jo godt gå ind og så sige, men her der er jo faktisk kun bruge en masse penge egentlig. Jeg er jo på 3.000. Så lad os lige købe 4 mere. Sådan der. Der var det mere end 4.000. Det er jeg godt klar over. Så der med 10. Men lad os bare consolidate dem også. Sådan der. Så rykker vi dig der. Du er deroppe. Og vi mødes med de to der. Men så splitter vi de to. Split. Og dig som er den anden. Du går derover. Så er vi der faktisk. Og så er de nye mercenaries. De skal sådan set bare slås i den rigtige her. Og de skal ud og jagte. Går du ned og hjælp her? Fint. Der var diplomatiske point til mig. Colonize Kennebec. Det var det, der var planen til at starte med. Alligevel. Så det var godt. Ja. Alle ja. Minus den her der. Gerne være derovre. Også dig. Dig der, du må godt gå derovre. Ja, det hjælper ikke at consolidate, kan man sige. Hvor meget mangler han her?
Ikke meget. Er det at vinde her, eller tager jeg det? Ja, det er vinde. Det er godt nok. Og gå tilbage. Det første vi skal op, det er op at have fjernet Cheyenne herfra. Så handler det vel egentlig bare om at rende rundt og smadre dem. For resten. Så Squinja. Der skal have nogle natives. Jeg har masser af penge, så pengene er ikke noget problem. Det der er vigtigst for mig lige nu, det er... Oh yeah! Prestige, nej. Stability selvfølgelig. National Manpower, det er dejligt. Godt så. Pengene. Så fint ud. Betaler vi egentlig for mana her? Lige nu. Nej, det gør vi ikke. Lad os få sendt nogen afsted her. Og det er forhåbentlig løgn. Creeks her står ikke hernede. Ej. Hvor er det dog? Hvor er det dog plat? Hvor er det dog plat? Nå, men det er jo min egen fejl. Jeg burde kende mechanics. Og jeg har helt glemt de her hernede. Kunne du så ikke komme hjem og fjerne den der her? Det ville være dejligt. Tak for det. Og de... Hvor meget havde vi stående her? Står det der? Det gør de faktisk. Lad os bare få den her hjem. Tomokomo her. Han må godt gå over til Konoe. Og penge ser okay ud. Der er mercenaries. Det er mercenaries, der skal ud og slås nu her. Konoe kan der stå hvad? 22. Hvad er lige derovre? Mercenaries. Går over til Alahani. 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 Jeg skal ikke kunne sige, hvad det udtales. Det ved jeg jo. God Creek. Det var smart. Så mangler vi bare lige native archers her. The rival of our rival. Ottawa's opinion. Nå, okay, cool. Jamen, Ottawa, som vi har heroppe. De skal lige blive gode venner med os. Improve relations. Godt. Så er alt jo ved at være, som det skal være. Jeg tænker lidt, at den her, den må godt gå op og prøve, så den kan smadre den der. Vi går tilbage til Konoe bagefter. 12. Nu er klar nu. Så den her herover. De der sammen og prøver at smadre den her herover. Godt ud. Nå. Ej, det var ærgerligt. Der tænkte jeg mig måske ikke lige helt om. Så er det jo. Så må vi nok hellere ned og... Hvor mange står der i Pensacola? 5. Lad os så 1000 mand her. Smid den over. Pawnee og Cherokee har faktisk en kæmpe her, eller en flot her, står der. Hvad er det, den vi skal prøve at gå ned og smadre bagefter? Select Army. Vi vil gerne... dig og dig. Jeg to vil gerne have jer med til Ohio.
Battle of Huron. Fint. Lad os bare... Cheyenne, nej, de er selvfølgelig på vej over. De er på vej til Chiraw. Hvis det er sådan, det udtales. Det aner jeg jo ikke. Det er sådan, det udtales. Tredje, damn. Den er død. Den er væk. Lad os bare... Ja, jeg kan ikke nå at redde den på nogen som helst måde. Lad os bare abandon den. Farvel med den. Farvel og... Tak. Pensacola bliver så min nye tredje provins. Så det vi lukker ned, og så siger 45, det er fint. Hvorfor tabte vi der? Det var latterligt. Okay, det er mig, der mister her. Consolidate og gå til fornøje. Slut. Jeg må klare mig med mercenaries, det er... Det er ligesom om det er under... Yes. Godt. Skal vi kigge på det her Mahihan. Ja, de kan jo lige så godt bruge tiden på at lave det til provinser. Bruge alle ressourcerne, bruge diplomaterne og det hele. Der er jo ikke... Ja. Det er som vi gør. Det her det bliver et lidt kort afsnit, men jeg vender tilbage med mere Powhatan. Færdig søvn. Rimelig. Inden for det næste stykke tid. I skal være velkommen til at like, hvis I synes om den her video, og subscribe kanalen, hvis I vil vide næste gang der sker noget. Tak for det.